Hold da kæft, mand. Øj. Øj. Shit. Jeg nåede sådan set kun lige at... Jamen, jeg ved ikke. Jeg havde lige filtret det ud, så kastede jeg lige flue ud, skulle til at tænde for kameraet, så kunne jeg mærke, at der var fuldstændig knald over. I min line der, den trak bare ud af, så tænkte jeg, så gav jeg lige et tilslag. Hold da kæft. Hold da kæft. Jeg tror, det er en god fisk, den her der. Nøj. Hold da kæft, mand. Og jeg har kun 0,20 spids over, mand. Fanden, han er lige ind over jul her. Nøj. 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 Det må I fandme undskylde, gutter. At I ikke lige fik et tilslag med der. Men jeg vidste ikke, hvor lang tid det tog at klude det der lort ud. Jeg vægte en fisk, og i hvert fald 2,5 kilo, den der. Hold kæft, den er god, mand. Nøj. Så I den hale der? Hold da kæft, prøv at se, hvordan den stang, den bøjer, mand. Jeg kan næsten ikke holde den. Øj. Jeg har heldigvis net med, men det er et latterligt lille net. Så vi håber fandme lige, at den kan være der. Nu kommer den tilbage her. Nøj. Vi skal bare lige have lov at se den ordentligt her, så vi kan se størrelsen. Ah, 2,5 kilo. Jeg kan ikke rigtig se den endnu. Det kan være, den er større. Nogle gange er det let. Andre gange er det svært for at flyde mig. Og så er det latterligt lille net her, jeg har her. Bare tage så god tid. Der er ingen grund til panik. Vi har jo opnået det bedste af det. Og det her knaglyd her, det er jo rent porno. Jeg kan simpelthen ikke holde den. Jeg tror fandme, det er en 3 kilos. Det der. Nøj. Bare med at holde stram line her for det. Nøj. Okay. Nu er jeg nødt til at svømme hen mod den, fordi den... Nu er det lige ned foran fødder om her. Kom så, spring ud af vand, så vi kan se det ordentligt. Inden jeg mister. Nøj! Okay. Det er en fisk på 70 cm eller sådan noget, tror jeg. 65 cm eller sådan noget, tror jeg. Det er bare med at tage den første gang. Nøj! Øj, det er ren porno, det her, mand. Løj. Kom så. Løj. En klippert, mand. Den vejer 4 kilo eller sådan noget, mand. Hold da kæft. Løj. Kom så her. Jeg har lidt mere stram line her. Hold da kæft.
Nøj, Anne. Er du så færdig, mand? Er du så færdig? Så. Nu skal det være. Nej, der er lige lidt for det fede over her. Nøj, Anne. Se den fisk. Nøj. Okay, den kigger han bag i den. Nøj. Hold da kæft. Oh shit. Nøj. Oh. Det er en 4,5 kilos fisk. Hold da kæft. Nøj. Oh. Øj. Se. Hold da kæft. Kæmpe fisk. Nej. Åh, kæmpe shit. Og fluen er siddet her. Nej. Åh. Ja. Ej. Og den skulle frem mig der. Hold da kæft. Nøj. Shit. Hold da kæft. Hold. Den er 70 cm, altså 4,5 kilo. Ja. Hold da kæft. Ja, jeg tror lige, vi paller ind til... Ja, jamen... Og triple nuller, mand. Ja, godt. Kæmpe shirtet. Kæmpe en lille hånd, der har, mand. Kæmpe shirtet. Ja, må man hente.